vi ved at være oppe ved en sø inde på fjeldet, hvor der ikke er overbefolket med mindre ørder på 25-30 cm som rigtig mange andre steder. Til gengæld er noget længere imellem fiskene, men de kan også være lidt større. Der skulle være godt med fjeldørred heroppe. Omkring en halv kilo, har jeg hørt. Men jeg var her i forgårs og fiskede her i 4-5 timer og fik ikke noget som helst hug på nær et. Og det viser sig at være en brown trout, som er det, der minder om en dansk bækørred i søudgave. Den var så til gengæld på 50 cm og vejede 1,8 kilo. Så nu har jeg besluttet, at vi prøver at fiske et andet sted på søen, som jeg har fået anbefalet af en nordmand, der bor i en hytte et eller andet sted derovre på den anden side. Der skulle være et vandfald længere oppe, hvor det skulle være muligt at have gode chancer for fjeldørred. Kæft, der er sumpet her. Nå. Så det prøver vi. Og så har jeg besluttet, at hvis ikke det giver noget inden for 2 timer, så tager jeg ned af fjeldet igen, og så må det være tørreflue, vi prøver i elvene nede i dalen i stedet for. Så det bliver spændende, om det giver noget heroppe. Så må vi se, om det giver noget her. Det er sgu spændende. Der er godt nok ikke meget vand her i dag. Men der er også varmt. Fedt terræn. Afglat. Halvvejs internet for at komme ned her. Det var sgu det. Så må vi fiske lidt. Der er en sandbanke derovre. Der skal vi over. Det er faktisk lidt sjovt, når man går rundt heroppe. Så finder man sådan en sti, man følger. Fordi det er jo naturligvis nok er noget nemmere at gå. Og noget, der er trådt ned i sådan noget terræn her. Men det behøver jo nødvendigvis ikke at være en sti, som er lavet til os mennesker, der går her. Det er sandsynligvis dyr, får, der har lavet det her. Det er jo faktisk lidt morsomt, at de sådan går og præparerer nogle veje, man kan følge herude i naturen. Så man er fri for at snuble over underlige høje græstorv hele tiden og dumpe ned i sump og mudder. Fordi de ved jo, hvor de skal gå. Så det er bare at følge deres spor. Ulempen kan selvfølgelig så være, at
dyr, de følger ikke lige en logisk vej. De kan prøve at lave nogle underlige afstikker, så man lige pludselig står og tænker, hvorfor skal jeg nu den her vej? Men det betaler sig i den sidste ende at blive ved med at følge sporet. Også selvom man nogle gange skal ind under nogle små grene og krat. Det er svært at komme igennem. Ja. Flot det er der sgu. Den er noget større end en dansk guldsmed, men jeg har aldrig set sådan en før. Skal jeg vist lige undersøge, hvad det er. Flot, det er den da. Det er vist gået hen og blevet til en vandretur i stedet for en fisketur, det her. Jeg troede, jeg kunne komme over ved et vadested nede ved den anden sø. Men det kunne jeg så ikke. Så nu er jeg gået noget, der svarer til snart 3 kilometer udenom søen. Og så er jeg kommet hen til det her vadested, så der heldigvis kun er en lille forhindring. Så der må vi udenom. Men det er ikke nemt, når stierne er holdt op. Der er ikke nogen retningspile længere. Jeg kan lige skyde igen vej. Det er med at følge det sikre. Der må nu være noget kort eller kompas med. Det er lige meget pudsigt, når man går her. Kommer man til at tænke på, at i gamle dage, der vidste sådan nogle stiner, der folk i middelalderen altid, hvad der var nord og syd, så kunne man jo kigge på træerne og se, hvor musen den sag på hvilken side, og så kendte man retningen. I dag, der ved vi moderne mennesker, hvad der er syd, fordi vi kigger på den nærmeste parabol og ser, hvor den peger hen. Altid mod syd. Det er sgu ikke så nemt her. Tror man har fundet sti, så er det i virkeligheden bare vand, der har løbet der. Ja. Jeg skal i hvert fald ikke ned i det mudder noget dernede. Det kan snyde. Det ser ud som det grønneste græs, og så går man ud på det, og så gynger det 10 cm op og ned, når man går på det, så der er ikke enten gammel mose nedenunder. Men jeg satser på at komme over på den anden side, på bagsiden af søen derovre, hvor jeg ligger i læ for vinden. Så kan jeg prøve at fiske der, og så fiske på nordsiden af søen,
Hold da kæft, en myretue, den skal jeg ikke være inde i. Det er sådan nogle satans aggressive norske røde myrer, der bider i alt, hvad der bevæger sig. Ej, det er løgn, den der kanal, den fortsætter bare rundt. Jeg skal fandme over et eller andet sted dernede. Desværre så er jeg også bange for. Ja, det her vil kigge. Det meste af det, der er dernede, det er mos. Så man tror, man kan gå på, så er det bare det rene hængedønd nedenunder. Jeg tager højdedrag derovre og går ned over bag det vestlige grænseræ. Nå. Jeg er godt nok spændt på, hvad det er for noget, jeg kommer ud på, for der er vand der. Helt heroppe. Jeg kan jo synge i de første 100 steder her. Ej. Hvad fanden er det for noget pis? Bare med at træde på det der græstotte. Så er der vand over det hele, ser det ud til desværre. Ja, det sumper godt under skoene. Jeg kunne komme over det. Fedt da. Nå, du. Fine steder over her. Så irriterende mange fluer her, der bider. Skrid. Og på den anden side ser det forholdsvis tørt ud. Så er jeg da for fanden bare kunne komme over. Ah. Kan jeg sgu der. Ja, ja. Jeg kommer ikke igennem. Opad. Ej, selv om der ikke er en lille dyrsti her. Jeg vil lige den, så du se, hvor det gør han ikke. Pis. Så er der vand her igen. Så jeg skal gå herned. Sjovt nok, så er der nogle gange mere vand længere inde, væk fra kanten af søen, end helt ned ved søen. Det er sjovt på. Kæft, prøv lige at se det her. Man synker bare i, som om det er det rene rygertæppe. Nå, så kom vi sgu over. Nu orker jeg heller ikke at filme længere. Så skal vi forbi det her. Så er vi hele vejen rundt om søen. Jeg tror jeg godt nok lige, at jeg skal have et hvil et eller andet sted her. Inden jeg tager ned på siden her over og fisker. Så er dagens fisketur ved at være forbi. Og det første sted, jeg fik anbefalet, hvor det skulle være godt at fiske efter fjeldørred, der var ikke noget som helst. Men
optimistisk, så fortsatte jeg i samme retning. Og se om det skulle give noget længere hen. Det gjorde det så overhovedet ikke, og det betød, at jeg kom ud på en større fjeldvandring på omkring en 10 km i uvejsomt terræn. Så nu må vi hellere se at komme nedad den vej. Fordi det ser faktisk ud som om, at det trækker op til uvejr. Det er også begyndt at blæse noget, så det skulle godt være, at jeg skulle se at pakke sammen og komme ned igen. Men det gav der alligevel 3 pæne ørder, som jeg tror, jeg skal ned og ryge. Og dem kan vi da lige se her. De er sgu meget fine. Fine fisk. De ligger vel for en 30 for den mindste, 30 cm for den mindste og 40 cm for den største. Men selvfølgelig ikke noget i forhold til dem jeg fik i går. Det var sgu fedt. Den på 50 cm, den var eddermame stærk i går, men de var de her også. Jeg synes godt nok også, de fighter helt vildt, de fisk her. Det er helt imponerende. Så det var den sidste fisketur for denne gang. Så er det faktisk hjemme i morgen. Men alt i alt så har jeg fanget lidt over 200 ørder og sat 150 ud igen. Rigtig mange af dem, det er jo så små fisk på 20-25 cm. Men en del her på det sidste har faktisk været i en pæn størrelse, 30 cm over. Og så op til den største på 50, så det har været rigtig fint. Desværre så har vejret ikke været lige så godt som sidste år, og det betyder jo så, at der har været blæsende. Der har været nogle enkelte dage med solskin, men stadigvæk blæsende, og det betyder jo så igen, at jeg har ikke haft mulighed for at fiske så meget med mit fluegrej, som jeg havde håbet på. Men det kan være, at vi tager til Norge igen. Om det bliver samme sted, det ved jeg ikke. Det er jo et kæmpe land. Rigtig mange flotte steder. Så vi får se. Tak for den her gang.